Ja, så vil jeg gerne fortælle lidt om handelsbrev, hvordan man gør det rigtigt. Og jeg undskylder på forhånd min snøftende stemme. Yes. Så først så starter vi med et brevhoved, og der skal man have navn først, og så adressen, og et telefonnummer, og e-mailadressen. Og så er der reference og dato. Der skal man have det her sagsnummer, eller sags- eller ordrenummer med. Og så skal månederne skrives helt ud, for eksempel den 13. februar. Så februar, det skal stå helt ud. Og selvfølgelig også, årstallet. Og for eksempel så kan det være anderledes i USA, da de bytter om på dato og måned. Yes. Og så er der modtageradressen. Det er simpelthen, hvem der modtager brevet, altså, og deres adresse, så skal du simpelthen skrive firmaets navn og deres adresse. Og den indledende hilsen, det kan være for eksempel, altså hvis det ikke er nogen specifik person, du skriver til, så kan du skrive Dear Sirs. Og hvis det er en bestemt person uden et kendt navn, så kan du skrive Dear Sirs, eller Madam, eller Dear Madam. Og hvis det er en person, som man kender, så kan du skrive Dear Mr. Hansen, eller Dear Mrs. Hansen. Og så hvis det er et uformelt hilsen, så kan det være Dear John, for eksempel. Og hvis du skal skrive til en, og hvis du ved, at den person, du skal skrive til, er en ugift kvinde, så kan du skrive Miss, altså med 2 s'er. Og så hvis du ved, at det er en gift kvinde, du skal skrive til, så kan du skrive Mrs, altså MRS. Og hvis det er en neutral person, så er det bare MS. Miss. Og så er der simpelthen brevteksten, som består af en kort, præcist overskrift, som kort bare forklarer, hvad de brev handler om. Og så er der en indledning. Det kan være en forespørgsel om for eksempel, hvilke varer de har på lageret. Og så kommer faktadelen, for eksempel fortæller, hvad din henvendelse handler om. Og så kommer konklusionen. Det er simpelthen, hvad der skal ske fremadrettet. Der kan du skrive konklusionen. Og afslutningen, der skal du bare, der er det en fortsættelse af den kontrakt, man har etableret. Yes. Og så er der jo den afsluttende hilsen. Det behøver ikke at være, altså for eksempel hvis det er ikke nogen specifik person, så kan det være yours faithfully. Og hvis det er en bestemt person uden kendt navn, så kan det være yours faithfully også. Og hvis det er en bestemt person med et kendt navn, så er det yours sincerely. Og hvis det er uformelt, så kan du bare skrive best regards. Så er vi nået til afsender og underskrift. Og der kan du så for eksempel, så er det jo så firmaet, der skal du så skrive navnet på firmaet. Og så din underskrift og dit navn, og så din funktion. Så for eksempel det kan være Morten Petersen, chef i Bilka, og så din underskrift. Og så er der det her bilag og kopier. Det er noget, der kommer til sidst. Altså, og så kan du ligesom skrive om, så jeg lægger ind i bilag, altså, om der er andre firmaer, der modtager samme brev. Ja. Og så er der tone, som, hvor at du behøver ikke, altså du kan bare snakke i dit hverdagssprog. Selvfølgelig det skal være med respekt og høflighed, og det skal være kort, klart og præcist. Og så behøver du ikke at bruge det her fagterminologi. Altså du skal bare sige det som det er. Du behøver ikke at bruge fancy ord for at imponere dine modtagere. Og så selvfølgelig skal det være et positivt indstillet brev, så dine modtagere får et godt blik af, hvilken person du er.
Yes.